Sig mig, skat. Graver hun? Ja. Øl til mig. Yes! Øl til mig. Jeg har lidt pause på. Sæt på pause. Jeg har sat på pause. Det tager tid, det her med. Du står sidst. Okay. Sorry, baby. Så videre, så er det også blevet jo. Nå, men der er mere. Filmen er faktisk lige begyndt. Ja. Du kan få en stol at sidde på. Så vi tænker, du skal have forreste række. Ja. Og så må vi andre stå. Okay.